skal ikke sidde i sneen, man. Godt, Jakob. Kør med. Godt, Peter. Så kommer igen, Peter. Godt, Peter. Slip den bold hurtigere, Jakob! Flot! Flot! Kør, kør, Anders, kør! Flot her, så! Nu! Sådan! Ja! Flot spil, det er godt, det der. Rigtig godt spil. Det er godt. Ej! Godt spil! Godt, Anders. Godt spil. Ud af målet, Peter! Hold kæft for en stor! Sæt afsted, Christian! Følg ham, følg ham! Peter er klar på den løse bold! Kom, William, igen! Kom igen! Færdig, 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 Mads! Mads! Sejt der. Mads, kom nu igen! Emil, du prøver at vise dig lidt ind i det centrale rum. Tak. Kom, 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 Mads, kom, Mads, kom, Mads, kom, Mads. Kom, Mads. Kom igen. Mere forsigt, Mathias. Helt vejen, Glahn, helt vejen! Sejt, mand! Kom ikke, da han afleverer. Der var han på egen bane. Nej, det var han sgu ikke. Sådan! Ingen kæver på nu? Nej, det var dårligt. Godt, Glahn! Vi skulle godt se, Marco! Godt! Første gang, første gang, Mads! Olaf, Olaf. Ja, tak. Godt, Victor. Godt, Victor. Ja, den holder, den holder. Gå ind, gå ind, Glahn, gå ind, Glahn, gå ind. Der, ja. Der. Med, Mads. Nu er den der. Nej! Ja, flot, Christian! Gå på! Er det vores? Nej, det er vores. Det er vores, det der. Inde, inde, Glahn! Inde! Skidt, det der, mand. Jamen, fælde tæve. Kom nu. Op i dem. Sådan. Godt, Victor! Godt, Victor! Godt, Victor! Nej! Hvad sker? Det er jo, det gør vi.
Kom med op med nogle flere. Mand, mand, Mads. God plads, Victor. God bold. Der, William. Kom igen, pres. Kom nu ud, Peter. Hvorfor bakker du? Offside! Offside! Nej, Jimmy, så længe du kan bolden, så er det ikke ulovligt. Der skal også have Victor! Stor afstand! Glahn! Kom op! Kom op! Kom op til mig! Helt op til mig! Glahn, ved dig! Se Victor! Ah. Dig med! Godt med! Oria! Hold igen lige om lidt, Peter! Kom så! Hold det Vær opmærksom på venstre, Mathias. Du kan dække ham op. Vær opmærksom på ham. Kan lige på nieren, Mathias. Tempo, William! Løb med, Glahn. Det er rigtigt. Og kæft på den. Kom og spille. Bang. Det er det, William! Slut spille. Super stille, gutter. Hvordan er det på at lave frispark?